What's up YouTube? Hvad så YouTube? Det her er episode 2 i vores server, så vi går bare i gang. Ja. Ayub, du skal også mine. Jeg har ikke lyst til mine. Hvad? Ikke noget. Lad os se. Så lægger lige home set. Set. Hvad er det derhjemme? Hvad? Er det ikke et home, man skriver? Nej, det er stråstreg set home. Jeg ved godt, man skriver set home, men når man har sat det, er det, skriver man ikke et home efter? Nej, men skriver bare home. Stråstreg home. Nå jo, hvis du har to. Nå, det ved jeg ikke. Ja. Det har jeg aldrig prøvet. F home, det er en faction. Hvis du har et faction. Ja. Hvorfor kan jeg ikke grave? Er højden god? Jeg skal være højere. Højden er god nok, så skal du grave lidt længere ud. Sådan så vi har etager. Forstår du? Ja, nej, men vi starter lige med et, hvad hedder det? Et. Ja. Ja. Du gør det ting. Hvorfor kan jeg ikke grave? Du kan ikke grave med den der, fordi du er admin, så den laver en... Bare gør det på en, hvad hedder det, stenspade. Tak for info. Så laver jeg en. Hvor er min stenspade? Jeg har taget det, her. Jeg har sat den der. Sådan. Husk, vi skal lige til. Hvordan fik du en stenspade? Jeg lavede. Ej, jeg fik den. Lige da jeg kom ind på serveren, så får man jo de der ting. Nå jo. Har du den stadig? Ja. Vi skal have skaffet noget kul. Kul? Ja. Jeg skaffer nogle kul, jeg laver lige farmen. Vi har heller ikke meget mad. Ja. Så. Det kører ikke så godt. Selvfølgelig kører det ikke så godt. Hvad skulle du ellers? Skulle du så køre rigtig godt? Nå. Fuck den bug. Hvad? Den buggede. Server? Nej, det var bare sådan en jord, som blev ved med at dreje rundt. Epic. Epic. Og igen, fra første video, der bliver et link til Ayubs kanal i beskrivelsen. Og hvis der ikke kommer link, så hedder jeg DK Fellow Gamer. Sådan der YouTube, så er jeg back. Der var ikke et problem. Og imens jeg var væk, så har Ayub hentet en wheat brødfar. Ayub, skal vi ikke gå ind og sove? Ej, den der er senere. Jeg laver lige den der. Vi skal lige ind og sove. Kom. Kom.
Så du bare med din... Hvorfor kan jeg ikke sove? Sådan der. Så du hvad jeg skrev? Jeg kan ikke se, hvad du skriver. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Kan du se, hvad jeg skriver? Ja. Ret mærkeligt. Ej, skal det ikke være større? Hvad bruger man jo egentlig ved? Hvad? Så bliver jeg på. Man kan jo have brød ud af hvede. Ja. Ja. Så bliver jeg fælsen.